Hej alle sammen, og vi er alle velkommen til den her video. Så i den her video vil jeg bare lige... I dag vil jeg lige vise sådan, lave et haul. Og så til sidst i videoen, der tænker jeg, at... Fordi det er jo hesteting. Jeg siger, altså jeg prøver det til sidst, men det gør jeg desværre ikke. Og så kan I få nogle billeder. Okay, jeg afslører det altså lige til sidst. Ja. Men lad os bare komme i gang med første ting. Okay, første ting, det er den her rensdyr huttehorn. Så den er faktisk meget cute. Jeg synes i hvert fald, den er meget cute. Så, ja. Det var første ting. Videre til anden ting. Anden ting, det er de her bandager, gamasher-agtige i jul. Så det er faktisk meget cute. Og hvis I ikke kan se sådan, hvad det er sådan rigtigt, så kommer jeg også billeder op af dem her. Men jeg er simpelthen har søde små gamasher. Dem har jeg til alle 4 ben. Ja, det kommer jeg til at elske. Og forresten, det er så juleting, jeg har købt. Og det er derfor, jeg sagde, det kan godt være, jeg ikke skal ride med det nu, fordi jeg tror faktisk, jeg skal ride med det til jul. Sådan, ja. Men nu vil jeg heller ikke afsløre, når jeg sidste til det. Og så skal jeg nok sige, hvad min yndlingsting er. Jeg skal nok sige, hvad min yndlingsting er i morgen, for det er nu i dag, jeg skal ride på søndag. Så, og det er fredag. Jeg skal nok sige, for jeg er jo bare i dag sådan. Okay, men så skal jeg nok lige vise billeder af hende. Men alt det her julenød, så skal jeg nok sige det, for jeg synes, der er sødeste. Jeg tror lidt, det bliver rensdyrhånden, fordi prøv at se, hvor cute de er. Så cute. Okay, videre til tredje ting. Tredje ting, det er den større ting end alle de andre. Jeg kan nok godt gætte, hvad det er. Det er et underlag i jul. Jeg kan nok ikke se til det meget. Men der er det her hvide på, ligesom en julenissehue. En nissehue. Så en rød, og så det der. Den er meget cute. Og bare lige hvis I spørger, kan du overhovedet lure størrelse, så er jeg sådan, ja, jeg har mange ting til hende. Så, yes. Det var bare lige alle de ting. Haul. Jeg har fået, og så please gå ind i den nyeste video, jeg har lavet, og skriv en udfordring. Det har jeg virkelig brug for, for jeg laver den allerede på søndag. Og så sådan, udfordringen må godt være lidt svær. For eksempel Agnes, sådan, ja, hun har skrevet rid baglæns i alle gangerne. Jeg vil godt prøve galop, men så, ja, jeg prøver. Men ja, det var faktisk bare det lige nu. Så vi ses faktisk bare, når der kommer nogle billeder af sættet med hende. Og så afslutter jeg videoen på søndag. Så ja, vi ses på søndag med mig, men for jer ses vi lige om lidt.